Kom nu, kør dog! Kør dog! Det er satme irriterende. Folk, de kører så pisse langsomt. Kraftedeme irriterende. Og folk, de kører så kæk i deres bil. Så jeg kan træde på speederen. Jeg kan kraftedeme give dig fingeren! Pisse irriterende er det at se på og høre på. Hvad fanden er det for noget? Cyklister, kan du komme væk med den cykel? Ja, vi skal tage hensyn til cyklisterne. De er bløde i trafikken. De er kraftedeme bløde i hårene! Kraftedeme irriterende, ikke? Og folk, de spiller på deres store anlæg med udstyr, bilens store stereoanlæg med flere CD'er om i bagagerummet og 4 højtaler. Hvad fanden har du brug for højtaler? Jeg kan sgu da også spille højt. Tag den for helvede, din idiot. Og så en gammel dame igen. Væk! Sataneme. Og så når man er til fest, så skal man beslutte sig før det første glas. Man må ikke køre bil, når man har drukket. Jeg er kraftedeme ligeglad. Jeg beslutter mig bare om, at jeg vil køre. Så kører jeg kraftedeme. Jeg kan kraftedeme drikke, hvis jeg gider. Jeg kører sgu meget bedre bil, hvis jeg har drukket lidt. Jeg er kraftedeme ligeglad med jeres pisse lort.